huske at lave noget. Når den ene gør, så gør den anden også, ikke? Ja, det er rigtigt. Og en gang på stald, eller ned i stallen. Bare af med noget energi. Ja, løb for satan. Kom. Så er det... Hun skal lige huske at dreje. Husk at dreje. Prøv at se, hvordan hun går til siden. Enkeltvininger kan man også. Yes. Hej, Karolina. Prøv lige at lade mig den der lille fisk der.